Okay, skal jeg prøve nu? Ja, godt. Okay. Roger that. Hallo. Hallo. Kan du så sende det til meget højere op? Kæft, hvor er du lavet. Ja. Og skyde, mand. Det skal føre. Ja. Skyder lige sådan lidt tiden. Sådan der. Ja, okay. Det er ikke noget left side. Nej. Jeg vil sætte på til at tage det. Hvordan jeg styrer jeg sigtet? Det kan du ikke endnu. Nå, sådan der. Det er ikke så lige på til det. Ej, du skal skyde, du skal sigte. Aim and fire. Jeg fik lige ørerne der. You've injured a hostage. Nej, det var faktisk skyde der. Man skal have repeat. Ja, noget præcis. Det er bedre end ud. Er vi sport sidste gang. Lav nu det headshot. Skal jeg fandme videre. Jeg vil ikke til en skid. Giv mig et sejt våben. Det kan jeg ikke. Leave their funds. All our money. Ja. Ja, sådan. Okay. Rambo! Kan du lige, har du købt den vask her? Ja. Godt. Nu skal jeg fandme selv skyde. Har du prøvet at sætte sensitivity op inden I ser serien? Nej. Ej, det kan man heller ikke med det der med square alligevel. Now with serious firepower. Ja, tak. Du får det endelig. Det er 8, det er rigtigt. Han har ikke engang dukket sådan, det dukkede op. Det er hårdt. Så skal du have den der op på tønderne, eller? Ja. Du kommer, så skal du gå imens. I luften. Ja, sådan der. Ah, okay, vi planter den bare her. Nå, alligevel. Siger du ikke? Fuck, man. Han er alt for god, altså. Ham nægter. Ringende højt op. Det kan godt være, det er for højt. Så kommer klonen. Stop nu! Kommer der. Det er sådan lidt. Nu skader mig dig så. Du bare stå der og vente på. Kan det video igen? Det skal jeg ikke ødelægge det bare. Skyd! Skyd for helvede! Det kan ikke skyde! Det er lige sådan noget, der ikke på. Crouch? Så klarer du det. Faktisk hårde camps. Der fungerer da meget godt, at skyde. Der. Hvad er der? Camping Bear! Jeg har haft Kerry spray med. Hvad for en? Har I ændret skyd, eller hvad? Ja. Nå, nu skal jeg ikke stoppe igen. Jeg skyder stadigvæk nu. Prøv lige at sidde, så skal du lige have armen ned. Altså, op igen. Han sidder der. Nå. Okay. Du skulle igennem kassen, mand. Headshot. Ja, og lidt vildt åbent. Prøv det igen. Nej, det var ikke engang. Man kan tage ved lære af, når man... Ja, man kan Også det der, du skal løfte benene meget. Det skulle jeg i hvert fald, synes jeg. Jeg skulle nærmest løbe rundt. Skyd! Skyd! Nej! Ej, helvede. Tæt på. Jeg kan med kniven tage. Det er 3. Sådan der. Ja, sådan. Slice it, man. Det er jo næsten også... Rip and tear! Rip and tear! Never bring a knife to a gunfight. Fuck off.
Fire! Oh, that's Robert. Yeah, tog lige med critten. Du skal ikke våben. Brug skovl. Ja. Okay. Raketskyder. Raketstyre. Raketstyre. Fuck, det er epic det der, Andreas. Det var rimelig god til. Skovlen den er også rimelig nem. Ja, det er fedt, man har en skovl, synes jeg. Sigt her. Yeah! Area damage. Double tap. Skyd mellem Jeg dem. skyder med. Det var ikke min frem begge to der det. Jo. Det var ikke min, vi gjorde det. Ja, Det var uheldigt. sikkert ja.